så kendt lige der. Hvad hedder du, og hvor mange år er du? Jeg er 3 år, og jeg hedder Esmeralda. Jeg hedder Hannibal, og jeg er 6 år. Jeg hedder Cornelius, og jeg er 8 år, tror jeg nok. Hvad er en mormor og en morfar? En gave. Det er ens mors morfar. Mor. Mors far. Hvad hedder de? Det kan jeg ikke huske. Kise? Nej. Min mormor hedder Glenn og Søren. Det hedder Søren og Glenn. Hvad kan du godt lide at lave sammen med mormor og morfar? Jeg kan godt lide at tegne med dem. Nogle spillere, sådan, hvor man skal være sådan. Så en grøn og en lille, en grøn og en lille. Villa! I chokkekamp. En rød. Hvorfor der er også med i chokke? Hvad er morfars job? Hvad laver morfar? Han har været åndelig, og han jager meget. Det vil jeg tage. Med græs? Og jo, hans job er lærer. Med jager. Og han har også nogle hoteller. Hvad bruger han dem til? Til at drikke øl foran. Så laver han perleblad. Ellers ved jeg ikke rigtig, hvad han er. Hvad arbejder mormor med? Mormor er skolelærer. Og jeg ved ikke, hvad mormor han er. Så laver hun sandaler. Hun er skolelærer på Vedbæk Skole. Hvor gammel tror du, mormor er? Det ved jeg altså ikke. 3 år. Jeg tror, at morfar, eller Søren, er 67. 69. Hvor mange år er mormor? 2 år. Mormor, eller Glenn, er 28. Nej, 68. Hvad kan mormor og morfar godt lide at lave? Ikke noget. Passe børn. Morfar kan godt lide at sove og gå på computeren og prøve at købe flere hoteller. Må jeg godt lide tis? Og mormor kan godt lide at lave mad og gå tur med Jack. Hun passer også os og nogle andre bedste. Hvad er mormor god til? Hun er god til at være en skolelærer og passe børn. At tegne. Nej, de er gode til at lave negle. Hun er god til at lave spaghetti med kødsovs. Og lave spaghetti med kødsovs. Har vi ikke sagt det? Mormor er stærk og klipper bare sådan en knogle over sådan. Klip. Og så hun hjælper mormor. Hun er god til at regne, fordi hun er matematiklærer. Så er hun ikke god til andet. Hvad er mormor god til at lave? Jeg skal fugle. Nej. Han er god til at snorke. Og tale. Flammelig. Han er god til at spise min spaghetti med kødsovs. Uden jeg ser det. Ja, og spare penge. Tjene penge. Går 4 måneder, så skal vi på Lagomia. Så går der 1,5 år, så skal vi på Lagomia. Og han tjener penge på 0,5. Og så er han også meget, meget sur nogle gange. Men også nogle gange meget kedelig. Hvis du nu skulle give mormor og morfar en gave, hvad vil du så give til dem? Det er vi i gang med at lave nu. Så vil jeg give dem nogle solbriller. Jeg gætter en ny seng. Jeg tror ikke så godt i den anden. Fordi dem skal være med striber. De er værd. En piton, ikke flere. En sadle til hendes hest.
og en masse gulerødder og salat. Hvem laver mest hjemme hos mormor? Jeg tror, at det er mormor. Ja, det er mormor. Hun tager tit telefonen og dækker meget bord og laver mad. Og morfar, han ligger sådan. Ja, morfar sidder så. Er morfar vild med at dyrke sport? Nej, han er rigtig. Hvad laver han for noget sport? Sover. Jeg tror ikke, han laver noget sport. Nej, han sover. Morfar svømmer meget. Så morfar, han gør lidt sport. Hvad med mormor? Er mormor vild med at lave sport? Ja. Hun løber. Ja. Jeg rider godt. Nå ja. Hvis vi skulle på ferie i morgen, hvor ville I helst hen? I morgen skal vi det? Nej, hvis vi skulle, hvor ville I så helst hen? Langmere. Og vores sommerferie. Nej, der er ulækkert. Jeg kan også godt lide at være i leje. Ja, og i leje. Og i mormor og morfar. Jeg kan godt lide jer, fordi I gør mange ting for os. Det er sjovt at være rundt i leje sammen med jer. Jeg kan godt lide at være hjemme hos jer. Det er. Når mormor og morfar holder fest, hvordan tror I så, at de holder en fest? Jeg tror, man får en god og dejlig fest. Det plejer de. De plejer at gøre sig umage. Du bliver helt stiv af rødvin. Eller sådan noget. Og man bliver sådan. Jeg tror, man får en god og dejlig fest. Og det var sindssygt sjovt at se. Det er det altså lidt irriterende, mor. Og jeg gider ikke mere. Mor, hvis andre er færdige. Er vi færdige? Jeg er ikke snart færdig med den her ting, mor. Vi er kede, mor. Er vi færdige? Mor, nu er jeg færdig. Sidste smag. Er vi snart færdige, mor? Kan en god fest gå?